Erik Maxen, så gælder det den her sidste gruppekamp i morgen aften i Hjørring mod Vendsyssel. Hvordan ser du egentlig frem mod kampen? Jamen med store forhåbninger om, at vi kan revancere resultatet fra sidste weekend, eller fra det er så kun 3 dage siden. Men jo, det er klart, at vi vil gerne ud og lukke den pulje her, og også revancere præstationen fra i mandag, så det ser vi frem til at få mulighed for. Og et uafgjort resultat vil jo egentlig være nok til at sikre førstepladsen. Altså, hvad betyder det for måden, I angriber kampen på i morgen aften? Jamen, ikke rigtig noget. Ikke i forhold til, hvordan vi angriber det. Vi går 100% efter at få de 3 point. Det kan være det sidste kvarter 20 minutter, at vi satte så knap så meget, som vi måske ellers ville have gjort. I og med, at et uafgjort resultat også er brugbart for os. Men fra start af, der kommer vi til at gå helt hjertet efter det. Det er for vanskeligt og for skrøbeligt at forsøge at fedt et point hjem. Den her første plads, altså, hvor meget vil det egentlig betyde for jer at sikre den her første plads i gruppen? Jo, men det vil selvfølgelig betyde noget. Det vil det. Det er ikke Danmarksmesterskabet, man vinder ved at blive nummer 1 i den pulje her, men det giver nogle fordele i det videre forløb, og det giver også lidt penge til klubben, så når der ikke så meget andet at spille om, så er det selvfølgelig det, man går efter, og så er det altid sjovt at vinde, så det betyder selvfølgelig noget. Er I begyndt som spiller at skæve lidt over til en anden gruppe, hvem I godt kunne tænke jer møde i de her krydskampe eventuelt? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Det er klart umiddelbart, at det er en fordel at undgå AGF i første omgang. På den anden side, så er AGF-kampen nogle rigtig fede kampe for os. Så det er, der er fordel og ulemper ved begge dele, nærmest uanset hvem vi får derovrefra. Men det er klart, at vi går efter at komme så langt som muligt, så en på papiret lidt lettere sportslig modstander, det vil være foretræk. Men det får vi også, hvis vi gør os umage i morgen.